I går der postede jeg sådan et billede på Facebook, hvor jeg så en kende træt ud måske. Den træthed, den har fulgt mig ind i tirsdagen i dag. Og jeg kan så se på Facebook, at der er flere opslag med, hvordan man forklarer, hvad hjerneskadetræthed er. Fordi det er faktisk det, som jeg måske lider en lille smule af i de her dage her. Det har været en hård weekend med fødselsdag og det ene med det andet, så det er meget naturligt, at der dukker noget op. Når man er ramt af hjerneskadetræthed, så er det ligesom om, at man føler sig pakket lidt ind i en, jeg vil nærmest sige, en boble. Men hvordan forklarer man det for mennesker, som ikke har hjerneskadetræthed, som ikke kender til det her, der er sket inde i hovedet? For langt de fleste i forbindelse med, at man har fået en hjerneskade, så opstår der det her hjernetræthed. Det er ikke ved alle, men dog en stor del af os. Så jeg har siddet og tegnet og leget Jørgen Klevin på en eller anden façon, sådan så jeg kunne forklare, hvad det er, der foregår lige nu, og hvordan min hverdag er nødt til at være, for at energiniveauet og hjerneskadetrætheden ikke påvirker mig så meget, at jeg ikke kan komme i gang igen. Lige i dag, der er Heisman været nødt til at spænde hatten helt ind for overhovedet at kunne hænge sammen, hvor jeg har ting at se til stadigvæk. Så vi må se, om jeg kan finde energien igen i løbet af eftermiddagen her. Men lad mig forklare det på den her måde her. Jeg har simpelthen tegnet to batterier. Det er super nemt at forstå. Den grønne herovre, den repræsenterer den normale hjerne, den der går på arbejde hver dag, den der ikke har været påvirket af blodpropper, hjerneblødninger, meningitis eller lignende traumatiserende skader. Det batteri, det daler i løbet af dagen, men starter altid på 100% efter at man har sovet, og det fungerer egentlig ret godt, og energien kan genfindes. Når man har haft en hjerneskade, så ser batteriet lidt anderledes ud. Så ser det mere ud som det her. Der har jeg tegnet lidt krusedulle, hist og pist. Men jeg fik engang forklaret, at hvis man ser på sin hjerneskade og sin hjernetræthed og energiniveauet, så skal man se det ligesom en batteri. Det, der er sket efter, at jeg har fået min hjerneskade, det er, at den øverste del, den er ikke til stede længere. Det vil sige, cirka 40% af min energi i forhold til, hvordan hjernen skaber energi og rum til at være aktiv i løbet af dagen, den er stort set forsvundet. Til gengæld så er der stadigvæk fra det gule og ned til det røde cirka 60% energi tilbage. De 60%, de skal bruges til at få ens normale hverdag til at fungere. Det gøres bedst ved, at man har et struktureret og overskueligt og ensartet liv. Det er i hvert fald, hvad jeg har oplevet som værende rigtig, rigtig godt. Fordi i virkeligheden handler det om, at når vi hjerneskaderamte ikke længere har de 40%, så handler det nu om at få de sidste 60%. Dem skal vi have til at fungere som 100%. Det er 100% af vores energi, som er tilbage. Når det så er sagt, så skal vi passe på, at vores batteri ikke bliver tømt helt ud. Det vil være skidt både for den helt almindelige hjerne, men det er især skidt for den påvirkede hjerne. Så reelt set, ved en struktureret og ensartet og planlagt dag, som virkelig kan hjælpe mange hjerneskaderamte, så vil der måske endda være mulighed for at øge det med yderligere de skraverede 10% her, sådan at man opnår et energiniveau på 70, som man så skal prøve at se, om man kan få 100% ud af. Men når det så er sagt, så er det ikke bare 70% og så ned til 0. Man skal huske på, at der er også en kritisk grænse. For mit vedkommende, så er den kritiske grænse, den kritiske masse, omkring 20% hernede i bunden. Når vi når de her 20% her, så er jeg ikke særlig rar at være i nærheden af. Så derfor så har jeg reelt set kun 40-50% at gøre godt med. Og det kræver planlægning, struktur, ensartethed
og for nogen helt sikkert en rigid livsstil, måske også kedelig, men ikke desto mindre er den nødvendig. Og kan man lære at leve med det, så absolut kan man lære at leve med det. Det er endda meget vigtigt, at man i hvert fald i mit tilfælde gør det. Det er sikker på, at det kan hjælpe andre også. Men først og fremmest så handler det om accepten af, at det her for at få det her til at fungere som en 100% plan, så skal man acceptere, at det er sådan. Så skal man acceptere, at der er noget, man er nødt til at sige fra på. Man er nødt til at acceptere, at der er noget, man er nødt til at sige nej til. Og man skal acceptere, at der er noget, man er nødt til at gøre hver eneste dag. Det er egentlig sådan i grove træk den bedste måde at forklare det på. Det er der rigtig mange pårørende, der kan svært ved at forstå, at der at de øverste 40%, de måske er væk. Men ligesom den hjerneskaderamte skal acceptere, at det er vilkårene, så skal der i høj grad også arbejdes fra den pårørende side af, at det her, og forstås, at det her, det er vilkårene. Den neuropsykolog, jeg havde i sin tid, hun fortalte mig, at det, der egentlig var sket med min hjerne sådan fra nu til nu, det var sådan set, at min hjerne var gået fra at være omkring 34-35 år til at være 75 år i stedet for. Det er cirka det samme energiniveau, man oplever i løbet af en ældning og af forkalkning i hjernen osv. osv. Så man når lige pludselig et niveau og et energiniveau især som en 75-årig. Det er svært at forstå, fordi det er svært at se udefra, hvis ikke man har nogen umiddelbare defekter og se anderledes ud, eller noget andet stil der, eller i det hele taget kan det bare være et problem at forstå, at hjernen ikke kan kapere de samme ting, som den kunne. Hvor ligger jeg så henne lige nu? Lige nu, og det kan man sikkert også måske se på mig, så ligger jeg i den aller nederste del af de her 40 gode procent, og er på vej over i den kritiske masse. Hvordan føles det? Det kan jeg i og for sig bedst forklare ved at beskrive, hvordan min hjerne den føles, dengang jeg havde hjernebetændelse. Og dertil skal jeg bruge det her stykke papir, en skål og en lighter. Fordi lige nøjagtigt sådan her føles min hjerne lige nu. What a day.